Jamen, velkommen til en ny. Jeg er nede på den lokale. Jeg har fluestangen med i dag. Så jeg skal ud og se, om jeg kan finde en øde herude. Vandet er mega beskidt og mega grumset. Så jeg er godt nok spændt på, hvordan det skal springe an sig. Men det er fredag, og de her fyraftensture, det er jo noget, det jeg elsker allermest. Og det ved I. Så fredag eftermiddag, oven på en travl uge, jamen så er det simpelthen bare nede på kysten og få fisket lidt. Det blå lyn, jamen det er jo min TFO fluestang, og den bliver bare ved med at køre dejligt. Linen kører dejligt, altså der er ikke noget at komme efter. Det spiller simpelthen som det skal. Vandet er mere beskidt i dag, end jeg havde regnet med, så sådan er det. Jeg har lige kravlet ud i vandet til knæene herude på revlen. Og så vil jeg stille og roligt få fisket af herude over det her, det er sådan noget leopardbund. Så lad os se, om det kan holde en fisk. Vinden er i nord, så som ordsproget siger, så skal man jo blive hjemme med mor. Og jeg har nu ikke tænkt mig. Fordi sådan en fredagstur her, som jeg lige har fortalt, det er noget af det, jeg elsker allermest ved fluefiskeriet. Det er simpelthen her, fredag eftermiddag, kom ned på mit lokale spot her, og så simpelthen bare få fluefisket området af. Der er sådan en ro ved at gå og fluefiske. Hvor spinfiskeriet, jamen så er man mere den der labrador, der bare skal ud over stepperne og bare have dækket noget vand af i rekordfart. Det her med at komme ud med fluestangen, stille og roligt få fisket af, hygge sig i naturen på en anden måde. Altså, det er bare to vidt forskellige typer fiskeri, og jeg elsker begge to. Men her om fredagen, der er fluefiskeri bare lækkert. Fordi at man har behov for, efter en travl uge på sit arbejde, har man simpelthen bare behov for at komme ud og få den her afslapning. Og det får man herude. Så nu vil jeg simpelthen se, om jeg skulle være heldig, der står en havørred herude. Og ikke kan stå for min orange, eller ikke orange, pink baitfish. Det kan da godt være, den bliver skiftet på et tidspunkt. Tænk godt nok på, om jeg skulle sætte juletræet på, eller hvad pokker den nu har. Kært barn har mange navne, men den er også pink jo. Men nu kører jeg simpelthen lige med den her, bare fordi at jeg tænker, det må simpelthen være flue ind i dag. Og vind for nord, jamen det gør jo, at jeg har jo vinden direkte ind på min rigtige side. Det er jo mega behageligt, når jeg skal gå her og fiske. Det, der så er mindre behageligt, det er jo, at nordvind, den er kold. Og jeg synes ikke, at nordenvind er den vind, der ligesom erfaringsmæssigt giver mig fisk. Men byt nu med det. Jeg prøver det simpelthen af. Jeg skal simpelthen fiske herude af. En anden ting, har I været med i Danmarks rekordforsøget op ved, gennem Daniel deroppe i Nordic Anglers? Jeg var med her i første ombæring, som her var den anden dag. Jamen det var faktisk... Det var faktisk mega hyggeligt. Det kan godt være, at man selv sidder derhjemme og binder fluer. Det kan godt være, at fluemønstrene, vi bandt første dag i kobberbasen, og er det juletræet, eller hvad pokker er den hedder. Det kan godt være, at det ikke er mit ophidsende fluemønstre, der findes. Men jeg synes et eller andet sted, det var sjovt at sidde derhjemme og binde med på YouTube. Og så egentlig bare vide, velvidende det der med, at ja... Man sidder derhjemme og binder alene, men man ved også, der sidder næsten 100 andre mennesker og gør præcis det samme. Det synes jeg et eller andet sted var ret morsomt, og jeg skal da være med anden gang, det er da helt sikkert. Men jeg synes faktisk, det var vældig, vældig underholdende.
Så jeg fik vundet de her lidt helt standard fluer, som selvfølgelig bare er kommet i boksen. Så har jeg da dem på turen. Jeg har aldrig været god til at fiske med kobberbassen. Jeg synes jo, den er for lille og for kedelig. Men det kan da godt være, når vi når lidt længere hen, at jeg skal huske at binde lidt, fiske lidt mere med den. Jeg vil have ud af at få dækket noget vand af. Og så bagefter, så vil jeg hen til Kajbærskoven. Og lige tage et par spot der, som jeg kender, der kunne give en fisk eller to. Ja, der er ikke skyggen af fisk herude nu. Selvom man går herude og drømmer om det. I de her store, lækre, rullende bølger, der er her, og vandet er ikke krystalklar. Det er heller ikke beskidt. Det ser faktisk mega lækkert ud i vandet. Altså det, jeg synes, det oser af fisk her. Men jeg ved godt, det er mega svært her i... Vi er jo stadigvæk start midt februar her. Så det er stadigvæk mega svært. Og vi har frost på ruden i morges igen i bilen. Det vil sige, det har jo været nattefrost i nat. Og det er heller ikke mere end 3 grader i dag på grund af den her nordenvind. Så det er jo ikke varmt. Det er heller ikke super koldt. Så der burde der være chance for en stød på en fisk her. Men lad os nu se. Jeg har haft gang i en masse fluebindingsvideoer her for nylig. Det går jeg altså og hygger mig gevaldigt med. Og jeg har ikke været ude at fiske så meget her på det sidste. Det må jeg ærligt erkende. Der har været noget barndåb. Der har været en masse forskellige ting. Og jeg har snakket om i flere videoer også, at jeg havde skulle ud og fiske med den der guide nede på Langeland. Åh, sikkert dårligt. Det er lige kørt lidt gast. Nå, jeg skulle lige fiske nede på Langeland med den guide. Og siden den der storm Malik, så er Langeland åbenbart ved at lukke fuldstændigt til med grums. Så vi kunne ligesom få valgmuligheden, om vi skulle prøve noget af på Tåsinge, eller vi skulle udskyde det endnu en gang. Og jeg tænkte, ved du hvad, jeg har bare behov for at komme ud og hygge mig med nogle folk, man ikke har mødt før. Kom ud og se nogle nye spot. Kom ud og snakke lidt fiskeri. Og så ellers bare hygge sig lidt. Så jeg valgte egentlig, at jeg synes, at vi skulle tage ud og fisk. Så jeg venter på en besked i aften. Der skal jeg så have at vide, hvor skal jeg mødes henne på Tåsinge. Så jeg skal ned og have et spot på Tåsinge i morgen. Og det bliver med spindestangen, fordi det er jo folk, jeg ikke har fisket med før. Og det er et sted, hvor vi bare skal ud og se nogle spot og ud og fiske effektivt af. Så jeg har simpelthen valgt det, og det bliver spindestangen. Og så må vi se, hvad jeg skal have med af arven og så videre. Det er jo ingen hemmelighed, det er Jim, jeg skal med. Så han er OGP-fisker. Og så han skal nok fiske med alle sine OGP-grej. Det er jo ikke min store kop te, men lad os nu se. Lad os nu se. Jeg har jo aldrig sagt, det er et dårligt grej. Jeg synes bare ikke, det virker til det, jeg godt kan lide at fiske med den måde, jeg kan. Det kan da være, han kan give mig nogle fif på, hvordan man eventuelt kunne gøre for at få det til at fungere. For det er jo ikke sådan, jeg ikke kan lide det. Men lad os nu se. Nå, der var lige den kludermudder, som der kommer ved 20. kast. Men heldigvis ikke noget slemt, så det var fint. Men lad os se, hvad der sker. Men nu vil jeg videre henad. Og så må jeg hen til Kajbærskoven om lidt. Jeg synes, jeg kan mærke det derhenne, det sneer. Først skal man tage løb igen. Lad os se, om det kan give noget. Det gjorde det sidst. Men der er jo ingen statsgarantier. Så nu vil jeg simpelthen ned og prøve af igen. Lad os se. Ferskvandsudløb. Sidst jeg sagde dernede, der gav det jo fint med fisk. Jeg har lidt svært ved det i dag. Jeg synes godt nok, det er svært her med vinden i nord. Og alt det forskellige her. Det er mega grumset vandet også. Men jeg vil give det et skud. Og det er sjovt, som efter den der storm Malik, der er godt nok lavet om på nogle af tingene på kysten. Der er godt nok noget, der ser lidt anderledes ud, end det plejer. Men ja, undskyldninger har vi nok af. Men lad os nu se, om vi kan få
fange en fisk eller to. Det kunne jo være meget sjovere. Så pyt med, hvad der er lavet om, og hvor grumse tingene er. Lad os nu se, om vi kan lokke en fisk til tale, eller det bare er fuldkommen grumset her. Godt nok irriterende. Det er ikke lige det, man forventer hernede, når man skal ind på det lave vand her. Det bliver simpelthen bare ved og ved med at være grumse. Nå, og fik jeg færdig noget tang også. Dejligt. Nå, det får simpelthen et skyd hernede med den pink baitfish stadigvæk. Jeg synes stadigvæk lige, den skal have chancen her. Og det bliver simpelthen bare de her hurtige kast ud over. Jeg ved, der er mega lavvand her. Så det bliver sådan nogle lynkast ud her. For bare lige at se, om der trækker en stime rundt her, eller ikke gør. Men, og hvad er det svært i dag? Godt være, det ikke lige ved helt, som jeg vil. Men sådan er det jo tit, at tingene ikke vil, som man selv gerne vil. Men pyt nu med det. Hvis vi ikke prøver det af, så kommer det i hvert fald aldrig til at du. Kører altså bare lækkert i øjeblikket det her fluehalløj her. Jeg er godt nok glad for at være kommet i gang med det igen. Det kan godt være, at det ikke er min primære fiskemetode, men det kan lynhurtigt blive et rigtig sjovt og rigtig hyggeligt alternativ til min spinfiskeri. Så når jeg har de dage her, jamen, så bliver det simpelthen bare et mega fedt alternativ. Og det er netop til de dage her, hvor jeg ikke rigtig gider spindestangen og farer derudad som en anden labrador. Det er simpelthen de dage her, hvor jeg bare skal ned og have fredags hovedet koblet af, fordi nu har det været en travl uge på arbejde. Og det spiller altså bare. Og fluebinding har jeg også gang i. Det ved I. Jeg binder masser af fluer. Og det kan jeg blive ved med at sige, så få bundet nogen med, eller smid nogle kommentarer på dem. Nå, så fik jeg skiftet til Polar Magnus. Bare fordi jeg lige vil prøve at skifte fluen. Og jeg er gået op nordpå, så jeg er ude for Kajbærskoven nu. Det er altid et meget hyggeligt sted. Og det er altid et sted, hvor man på det her badekar, jeg går og fisker i nu, der plejer at stå en fisk eller to. Men det kan også sagtens være tomt for fisk. Det er svært her ved Kajbærskoven. Det er sådan et sted, der bliver fisket ret hårdt nogle gange. Fik en fat om hjulet. Og det gør faktisk det sted her, når det bliver fisket rimelig hårdt. Altså, der er mange mennesker her nede at fisk. Så er det svært nogle gange. Men fredag eftermiddag her plejer ellers at være ok hernede faktisk. Frem for lige efter weekenden, fordi der er altså ikke det samme antal mennesker, der støver det igennem i løbet af dagen, som i hverdagen, som der er i weekenden. Men det er stadigvæk mega grumset vandet. Det ligner ikke sig selv. Kysten ligner ikke sig selv. Der ligger masser af sten op på stranden, hvor der normalt, som jeg husker det, der skulle ligge sand omvendt hen, hvor der skulle ligge sten. Det er hen, hvor jeg var før. Jamen, der ligger faktisk en masse sand. Så det er ikke... Jeg synes, kysten har ændret sig efter stormen Malik. Og det tror jeg ikke den eneste, der synes, fordi jeg synes, folk kommenterer meget på det. Og altså på de sociale medier. Og jeg synes også, flere klager over, at så er det plumret. Kysten har ændret sig. Der er alligevel nogle ting, der er sket, når vi har sådan en hård storm, som Malik var. Og det, der kom på bagsiden af Malik. Og der følger det her. Det, der kom på bagsiden af Malik, det var jo sådan set, alt det her højvande, som var mega, mega irriterende for vores kyst, synes jeg. Fordi der er godt nok sket meget, med kysten. Og især når vi har haft den der 1,60 meter, jamen så ved vi jo, at vandet har jo været helt op.
at hive i skrænter, i græsplæner og i siv bagved mig. Steder, hvor, ja, hvor der normalt ikke kommer vand op. Høj og lavvand er fint. Alt det her med, at der er modvind og medvind, og vand, der er en lille smule grumset, det er fint nok. Men efter man lige her, der er godt nok sket, synes godt nok, der er sket noget, men ja, det kan vi ikke rigtig lave om på. Sket er sket, og det er jo sådan, naturen ændrer sig en gang imellem. Så må vi bare ud og læse kysten en gang til, og finde ud af, hvad pokker der så arbejder nede på det. Og det skal vi også nok finde ud af. Det er jo ikke sådan, vi ikke får fanget fisk, men det er altså bare blevet anderledes. Den er altså blevet anderledes at se på kysten. Der er godt nok steder, hvor der bare står brosten fuldstændig fremme, hvor der normalt er sådan lidt let sandstrand. Og hen hvor jeg før tænkte, jamen, der går jeg altid i sådan nogle knytnævestørrelse sten. Der er lige pludselig sand, og det er fordi, at vandet har simpelthen været op at tage af klinterne. Og det er sådan, som det er. Nå, synes jeg, lad os lige, jeg var en trykbølge bag fluen lige før. Men det kan være, det bare var noget, jeg bildte mig ind. Nu fisker jeg videre henad igen. Og jeg kan blive ved med at snakke om alle de undskyldninger for, hvorfor der ikke er fisk. Om det er vandet og vejret, der har lavet om på tingene. Om det er, fordi vinden er i nord, eller der var frost på bilen i morges. Der er masser af undskyldninger. Men alt i alt, så er det bare en fornøjelse at komme herned og få luftet fluestangen. Så fik vi fisk på. Den dansede lige løs derude. Jeg kunne mærke den et par gange. Lad os se, hvad vi har med at gøre. Ja. Den dansede et par gange herude. Mega godt. Den var oppe af vandet nogle gange og vende. Det var mega sjovt. Og ja, der var den igen. Hvor fint. Den var simpelthen oppe. Jeg kunne mærke den et par gange derude. Og jeg har haft den efter, som følger nogle gange her. Mega fint. Mega fint her på, på Larmagnus. Så var der alligevel en fisk herude i dag. Dejligt. Skal vi lige have den i nettet for at kan se, hvad vi har med at gøre? Det kunne være lidt sjovt. Oj. Kom så op i nettet med dig. Sådan. Ja. Ja. Der er en lille fin en her i nettet. Jeg får lige vaske mine fingre en gang her fugtige. Prøv at se en fin flot fisk. Og prøv lige at se. Den sidder lige, hvor den skal på Larmagnus. Lige i saksen. Jeg får en afkrog, og så siger I med igen. Jamen, lad os få afkroget fisken her. Fik jeg lige sat mig ned og fik den ud af nettet. Et stykke fin fisk. Ud med dig, så du kan vokse så stor. Det er dejligt. Så var der fisk på lille Polarmagnus. Skønt, når det sker. Det er simpelthen dejligt. Så ved vi, der er fisk. Men så ved vi, der er gang i tingene. Det er simpelthen en fornøjelse. Nu har jeg simpelthen line overalt. Og et net hængende her og dingle. Skal jeg lige se, om jeg kan få styr på tingene igen. Jeg har simpelthen line over det hele og et net hængende. Nu vil jeg lige have linen op i kurven. Og så vil jeg simpelthen lige have tørre fingre igen. Dejligt med en fin lille fisk herude, vi lige kunne få afkroget. Skønt lige med noget, der var ude i enden. Ah, var det dejligt. Se, så varmer det alligevel på sådan en kold. Der var fisk derude igen. Så varmer det alligevel på sådan en kold nordenvind. Det kan vi godt bruge til noget, når det kommer til stykke. Der var hug igen. Nå,
Jeg synes, jeg kunne mærke fisk derude igen. Det var da lidt ærgerligt, at vi ikke lige kunne få den i tale igen. Men nu vil jeg altså lige få nettet på ryggen, og så vil jeg begive mig hen ad stranden igen. Og så ser vi simpelthen, om det skulle være en fisk nummer to, eller det var en af de enlige igen, som jeg har snakket om masser af gange. Jeg får nettet på nakken, får sat kameraet ordentligt, og så ser I med igen. Men nu var der fisk. Ah, hvor var det skønt. Så er der fisk på igen. Ja, ja. Jeg kan se, de gik og legte derude i vandet. Det var lidt sjovt. Jeg kan simpelthen se, hvordan de står derude og leger sådan helt stim. Nu fik vi lige sådan en mere på igen. Er de blanke her? Ja, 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 ja. Skal vi ikke bare stille og roligt få den navigeret ind her? Og så få den afkroget. Det er en helt lille, den her. Super, super lille fisk. Rolig, rolig, lille. Hey, hey, hey. Hey, rolig nu. Rolig nu. Og vender vi den lige på hovedet. Oj, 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 oj. Det kan vi den så ikke være med til. Sådan der. Prøv at se en fin lille fisk. Sidder lige så fint i saksen her igen. Zoomer den bliver afkroget. Sådan der. Så kan den simpelthen flømme ud igen. Fisk nummer to. Ah, skønt. Dejligt, når det sker. Dejligt, når der er fisk her. Jeg kunne simpelthen se, at der var fisk herude i overfladen, der simpelthen gik og nærmest ligesom en sommerdag. Øj, hvad har jeg gang i her med det lige? Nærmest ligesom en sommerdag, hvor de gik herude og plukkede i overfladen. Og det er jo det, der sker, når vi er på bagsiden af en skov. Så kan de faktisk godt finde på at stå op i overfladen og lige hygge sig lidt. Men fisk nummer to. Ej, hvor skønt. De er godt nok ikke store. Lad os nu se, om vi ikke kan få noget på med lidt mere størrelse. Det kunne være lidt sjovere. Men mega fedt, når man kan stå og se med overfladeaktiviteten. Altså det er simpelthen, nu kan jeg selvfølgelig ikke se overfladeaktiviteten, fordi den fik jo nok skræmt resten. Men der var simpelthen fisk op og vende i overfladen. Jeg kunne simpelthen se finnerne derude, sådan op og vende, halen op og vende, rygfinnen op og vende. Altså de har helt sikkert været inde for at lede efter noget mad. Og Polarmagnus, det kunne de ikke stå for, så to styks på. Ej, hvor fint. Så det er lidt sjovt at gå ned til skoven her, hvor mens solen går ned og ser, man ikke lige kunne få et eller andet til at reagere på fluen. Og det synes jeg bare, jeg har mega godt held med de sidste par ture. Det må jeg erkende. Det er lige før, at i øjeblikket, det er nemmere at få kontakt til de her fisk på små fluer, end det er på blink. Og det var bare så meget nemmere at sætte dem ud igen. Fordi de simpelthen, altså de her Eriks-kroge, lightstingeren her, den kroger så fint. De sætter bare lige i saksen. Og de er så dejligt nemmere at udsætte igen. Man skal ikke hen og lige at give dem. Jeg behøver ikke engang have en tang frem. Altså det er bare lige tage fat i krogbøjningen, lige give et hurtigt ryk. Og så er de simpelthen afkroget. Det er helt, helt, helt suverænt. Det er altså dejligt med de kroge. Og Polarmagnus igen. Altså, jeg synes, jeg har været mega heldig med Polarmagnus, så det skal nok blive godt. Nå, nu skal jeg styre på noget line, kan jeg se, fordi den begynder at blive lidt snot. Så jeg skal lige have den strukken ud, og så får I lov at se med igen. Men jeg skulle da bare lige vise, at der var fisk igen. Det er jo simpelthen nummer et, når der er fisk. Det er så hyggeligt. Og to i hånden, jamen for pokker. Jeg kan ikke klage. Det eneste, jeg kan klage over, jamen det er, at der ikke er noget størrelse på. Men prøv at høre her, jamen vinteren, vi skal bare være glade for overhovedet at få få fisk på. Så pyt med, at der ikke er noget størrelse på. Pyt med, at det er, som det er. Det går nok. Jeg skal lige have drejet ud. Det fik jeg som tricks. 5-6 gange mod uret, når den begynder at filtre, så kører det igen. Nu vil jeg simpelthen se, om der er flere henad.
Badekarret er jo ikke slut. Og jeg skal også snart have det lange ben på nakken, fordi solen begynder at gå ned. Og det er ikke meningen, at jeg skal natfiske. Så er der sgu bedre fisk på. Den gik amok. Ja. Så var der endelig gang i bedre fisk. Sådan. Tag bare noget line. Jeg tror, vi har gang i målsfisk her. Jeg prøver bare lige at holde stramt. Hvor den hoppede derude. Så I det? Det er fin fisk. Det var bedre. Lad os håbe, den vil med ind. Det er helt sikkert bedre fisk. Ja. Endelig var. Der er en lidt større fisk derude. Jeg har simpelthen kunne mærke dem hele tiden. Kom så. Det har virkelig været så spændende, hvordan ser den ud. Nu er den lige hernede foran. Fin fisk. Den går lige at springe lidt. Også ikke engang gravage, den kan lave vandet. Får altså lige lov at trække sig lidt træt derude. Okay. Fik nøje på mig der. Det tror jeg. Jeg lavede nogle gode hovedryst. Nej, så røg den af. Så skulle jeg lige udlevere lidt hurtigere. Pokkers. Nej. Den var ellers fin. Hvad skete der? Næh, krogen er fin. Den er sættet yderligt. Ej, øv. Nå, der er ikke andet at gøre end at ryge på igen. Jeg tror simpelthen, der går flere herude. Fordi jeg har hele tiden kunne få fat i dem. Så jeg prøver simpelthen lige at lægge kast ud igen. Ej, det var ellers en fin fisk. Den skulle jeg nok bare have trukket ind nu før. Øv. En fin fisk at miste. Det var lidt ærgerligt. Det er der ikke nok af ved. Nej, den slap lige der. Jeg skulle have nettet noget før. Nå. Øv. Det er der ikke nok af ved. Man må gerne sige øv, når sådan en fin fisk praler på, og man mister den. Det var lidt ærgerligt. Men tredje fisk, set og mærket. Det var lidt lækkert. Og nu går det her jo helt galt. Fordi man går sådan lidt. Der må simpelthen være en flok herude. Så er der fisk igen. Der er simpelthen en flok fisk herude. Der må simpelthen gå en stime herude af fisk. Fordi så er der en igen allerede. Det er en af de små. Jeg vil ellers hellere have haft den store før. Nå. Vi kan klage. Nå, den vil også gerne trække lidt, den her. Lad os se, hvad vi har med at gøre her. Men det er jo lidt bedre fisk. Den anden skulle jeg bare have nettet noget før. Det ligger helt fast og sikkert. Øv. Den her er altså også fin. Vi skynder os at tage den her. Prøv at se en fin fisk. Det er jo næsten en modsfisk. Prøv at se, der er nogen, der har fat i den der. Den har sår. Det er der ikke noget at ved. Den bliver lynhurtigt udsat igen. Ude med dig. Jamen, tredje fisk i hånden. Jamen, det er jo simpelthen. Hvor er det ærgerligt, at jeg mistede den store før. Men okay, det her det var lige plaster på såret. Fordi de går simpelthen lige herude, så. Jeg bliver simpelthen stående lidt. Der må simpelthen. Nu kunne det være sjovt at have et dronebillet. Der er igen. Men der må simpelthen være en stime herude. De bliver ved med at gå her. Nu skal vi bare have en af de store i tale igen. Fire fisk. Hvor sjovt. Det er simpelthen fire fisk. Der er simpelthen. Nu er de her stimer og grønlændere, som vi har gået og snakket om og har savnet flere gange. Det er simpelthen lige her og lige nu.
Ej, hvor fedt. Jeg har simpelthen savnet de her stimer af grønlændere. Lad os se en gang her. Den er da blevet lidt indviklet, den her. Hvad er der med dig, lille ven? Lad os lige få fat i dig. Du er da kroget i munden. Ja. Men du har fået viklet linen rundt om dig. Og hvor har vi Polar Magnus? Den sidder lige her. Lige saksen igen. Som før. Bum. Skal vi lige have linen ud af din mund. Du bliver lidt indviklet. Sådan der. Fin målsfisk igen. Jamen. Hvor de bare går herude nu. Fedt. Vi lægger der bare endnu et kast ud. Det skal da ikke komme bag på det. Nu skal vi bare have den store til at komme på igen. Eller en mere af de store derude. Ej, hvor var det ærgerligt med den store der før. Nå, man prøver nu at høre her. Masser af fisk i hånden nu. Og på den lille Polar Magnus. Ej, hvor den bare spiller. Det er så fedt, når det bare kører. Og jeg har sigt den første fisk. Jeg har ikke gået 2 meter til siden. Fordi jeg simpelthen kan blive ved med at se, der er fisk derude. Ej, hvor er det fedt. Nå, jeg bliver nødt til lige at slukke kameraet en gang og sikre mig, at der er strøm nok på til hele turen. Men der fik I det også lige et par take og en mistet fisk. Men hvis jeg ikke kan huske helt forkert, 4 i hånden, 1 mistet. Nej, hvor er det lækkert. Det er sådan fisketurene skal være. Nu er det bare fedt. Hulløj, hvor det går. Jamen, hvilken oplevelse der lige var her. Et par takes, imens I så med. Masser af afkrogninger. Ah, en fin fisk mistet. Den var... Ja, det var en lille 50'er. Nej, den vi har godt have haft. Konen har sagt, at vi skal have en hjem til gryden, så... Det var lige den, jeg mistede, der havde været perfekt. Men prøv nu at høre her. Det her flue. Det er sgu lækkert. Og igen, Polar Magnus med de orange røgne, som jeg har givet en video af før. Som jeg faktisk har min PR på. Præcis den flue her. Med de her orange øjne for Easy Swimmer Ice. Det er simpelthen bare, hold nu op, det virker altså. Nu står jeg lige her og kigger ud over vandet og lige funderer en gang. Giver det lige 2 minutters ro. Fordi med så mange fisk i hånden på så kort tid, og en mistet, jamen det har givet lidt uro herude. Det er der slet ingen tvivl om. Men mega sjovt. Og altså den her klasse 6 stang. Det her blå lyn for TFO, det er altså bare en sjov stang at feste det her med. Den kaster godt, og den ligger fint derude, og de er gode at fight med. Og fisken, jeg mistede, I så jo, jeg fik linen på hjulet, den trak godt i hjulet. Ja, den var bare stærk. Den vi bare derude af, og det kunne jeg ikke rigtig gøre noget ved. Nu står jeg lige og giver det 10 minutters ro, og så prøver jeg faktisk lige en gang til, fordi... Det er ikke fordi, jeg vil fiske mere på de små fisk. Men det kan jeg jo ikke sige, at jeg ikke vil fiske på de små fisk. Men grunden til, at jeg giver det 5 minutters ro, det er simpelthen fordi, når der er en stor fisk imellem, eller større, som jeg lige har mistet, så kan der altså godt være flere. Det er ikke kun små og en mellemstørrelse. Der skal simpelthen være større fisk imellem her. Og så meget aktivitet, der var herinde i bare et let kast. Det var ikke engang, jeg tyrede ikke engang. Det var bare et let kast herude. Jamen, nu får du lige 2 minutters ro, og jeg har faktisk tænkt på lige at gå 25 meter baglæns, og så stille og roligt arbejde mig ned igen, hvor jeg fik fiskene. Mega lækkert her med lidt gang i det her, sådan fredag eftermiddag. Det her, det er jo det, der gør det så fedt med de her fredagsture efter arbejde. Fordi de første 4 dage af ugen, jamen det er der, hvor jeg ikke har noget imod uge på mit arbejde. Jeg giver den en ekstra skalle af klokken 3, 4, 5, 6, når man kører hjem. Det rører mig ikke. Men her om fredagen, hvis man lige kan få lov at liste afsted, sådan lige en time før man normalt har fyraften, fordi man har givet den skalle i løbet af ugen. Det gør bare, at man kan få de her ture. Og det sted her, hvor jeg står nu, uden at reklamere med, hvor jeg er henne, jamen
lørdag og søndag, altså i morgen og i overmorgen, det er klister til med mennesker, fordi det er i de 117 fynske havpladser. Det er på Fishing Danmark-appen. Det er bare et mega populært sted her, hvor jeg står, så det er nu her om fredagen, man kan tage dem her, og sidste fredag var det samme. Ej, hvor er det fedt. Nu får det lige 5 minutters ro, og jeg holder over med overfladen igen, fordi jeg kunne virkelig se fisk i overfladen, og jeg kunne bare gå og kaste til dem, og jeg kunne mærke, enten så prikkede det til den derude, eller også så tog den jo, som I også så. Men det får lige ro 5 minutter, og så skal det blå lyn simpelthen lige give det en stryg mere, så ser vi, om der er flere fisk. Vi satser. Jamen, slut for i dag. Masser af action her. Og det er simpelthen så fedt lige at møde stimen herude bag ved mig. Og fluestangen, det blå lyn her. Amen, det gør jeg bare sin borgerpligt. Nej, hvor den lækker fisk med. Men nu vil jeg simpelthen læse hjemme af. Klokken er 5:30. Det begynder at blive tusmørkt. Og så vil jeg bare hjem og nyde den her mega fin eftermiddag med et par gode fisk, og i hånden, altså 4 stykker i hånden, og en mistet. Ah, den jeg mistede, den ville jeg godt have haft. Det var sådan en størrelse, den kunne jeg godt have haft med hjem. Men prøv nu at høre her. Den står og venter på mig hernede næste gang, så kan I hygge jer, og knæk og bræk, til vi ses i den næste. Hej så.